Solen skinner. Det er den 20. december 2024. Det har været koldt i nat, og nu er solen lige kommet frem. Der er en kraftig vind fra vest. Jeg tror, vi har en 12-14 sekundmeter. Så det er sådan rimelig hæftigt. Der er en lille smule læ her. Det er ikke ret meget, men lidt, som vi har trædet en kraftig sidevind. Og så er der noget ferskvandsudløb længere henne. En grøft. Så mit håb er, at det kan holde nogle ørreder her. Ja, det ser startsus mig godt ud. Der er flere, der er ude og prøve sig. Kan jeg se. Der er en fluefisker, der går ud. Det er lavvand. Det er meget lavvand. Fluefisker derude. Der er bid. Han har en på dernede. Så der er fisk og en mere med spændestangen, der er på vej ud. Og det er jo dejligt at se, at der er liv. Men jeg kan godt vide, at de også tager fluer, så det er hvad man skal have bombarderen på. Jeg prøver her i hvert fald. Jeg starter ud med pædagogen. Det er den, jeg er siddende på. Det er dejligt vinter. Så prøver vi det. Det er godt nok grumset vandet. Man fik sat den ud derhen igen. De er ude i strømskiltet, kan jeg mærke. Eller se. Fisker ude i strømskiltet derhenne. Ja, man skal gå meget for at finde nogle gode fiskesteder. Nu må vi se, om der er noget herinde. Der står nede på pynten, kan jeg se allerede. Ja, så er man i sit vante miljø. Vand til lige under knæet, vandrer ned ad kysten, fisker, for i håb om, at der skulle stå en fisk op. Ja. Nu skal jeg lige sikre mig, at jeg kan komme ind igen. Jeg ikke kommer på forkert side af badekarret. Der er meget lavvand i dag. Jeg håber lidt, at jeg kan gå ind herover. Og så skal jeg lige rundt og skæve mellem de sten derovre. Det er også svært, rigtig svært at fiske derovre. Nu får vi se. Der er noget. Der glider noget. Jeg går med pædagogen. Bare for lige at se, om man kan trække noget op. Jeg tror i virkeligheden, at det måske er bombarder og flue, jeg skal bruge. Men ja, når man sådan lige affisker et område, kan det være meget rart at have noget, der er hurtigere end bombarder og flue. Vinden står på her, så forholdene er ok. Vandet er som sagt en lille smule mørkt, men sikkerheden er god. Det er ok. Så jeg begynder at læse det af, for jeg ved ikke helt, hvordan bundformen er længere fremme. På bølgerne ser ud som det bliver dybt lige på den anden side af det der lille udløb. Det tror jeg, synes jeg kan huske præcis, det var her i sommer. Prøv at tage et kast lidt tilbage. Og det er ærgerligt hen ved det andet ferskvandsudløb, der går de 2-3 andre fisk, tror jeg, der går dernede nu. Ja, så er der lidt crowded. Lidt for crowded til mig. Det er dernede. Nu er jeg kommet ud af læ, og nu går vinden ret kraftigt ind på mig her. Så kan det være, at jeg ikke kan høre noget som helst, hvad jeg selv går og siger, men ja, sådan må det være. Det er en lækker dag.
Og det er en lækker kyst. Men svær fisk. Så der er meget lavfald. Men det ser sgu godt ud. Prøv at fiske her. Og ja, der er lidt dybere her. Jeg prøver lige at se om der skulle være noget. Jeg filmer, hvis der sker noget. Det er en fantastisk kyststrækning, det her. Jeg ved ikke, om jeg fisker den rigtige på den rigtige måde, men altså måske ikke lige på den her årstid, der går jeg lige trukket et andet sted hen, men det er lidt oplagt at have. Det minder helt om sådan en svensk kyst. Det ser rigtig godt ud. Desværre kender jeg den ikke så godt, så jeg ved ikke, hvor man kan gå og ikke kan gå. Nu har jeg våget mig ud her, det ser egentlig meget godt ud. Jeg tør ikke gå den vej. Jeg går ind igen, så går jeg ud næste gang og fisker lige bugten af her. Eller, ja, det minder om en bugt, ikke? Men det er lavvandet område. Så må du se. En lille smule læ heromme, eller mere læ. Vind står ikke så direkte på. Om det er så godt eller skidt, det er jo et godt spørgsmål. Går jeg i ankeldybt vand. Nu træder jeg ned dybt. Hold nu op, det er vildt. Så rører jeg lige ned til over knæene igen. Og her der kører jeg bare gennem tankbus, kan jeg mærke. Det er et fantastisk område. Altså, det kan man kun blive imponeret over. Så tror jeg, man skal lære det at kende. Nu ligger der svaner derude. Jeg har jo en gammel regel, eller sådan en tomfingerregel, der hedder, når der er svaner, der er fisk. Så jeg skal da derud og lægge en svane derovre. Så har godt nok flot. Og så har vi lige stemt sådan dernede. Ej, hvor lækkert. Så man kan fiske dernede. Det går helt ned i det. Det er også meget godt dernede. Man kan godt nok komme langt ud derovre. Nu prøver jeg lidt her og ser, hvad det er for noget. Det ser også ud som, at der ligger drev, der går langt ud her. Eller sandbank, eller hvad det er. Man kan se, at bølgerne bryder helt ude. Og de bryder også lige her. Så bliver der lidt stille herinde, men det ser ud også, som det er lavt. Så jeg ved ikke helt præcis, hvad det er, jeg er ude i. Men det finder jeg ud af. Det er meget spændende. Det er altid spændende at prøve nye steder. Og så skal man altid tænke sig om. Vi skal også ind igen på et eller andet tidspunkt. Og landforholdene kan ændre sig, og vinden kan vente. Og mange ting, der kan ændre sig. Store sten herude. Oveni, der ligger der. Lige pas på, når man træder ud. Og så ligger der et par store. Det er sgu ikke helt nemt at se. Jeg prøver at tage nogle kast til siden. Op mod vinden. Det ændrer i hvert fald rigtig, rigtig lavt. Kan man se lige her. Helt vildt lavt. Også bare et sted, man kan komme langt ud derovre. Det er lidt
det er spændende. Det er fandme spændende område at gå på. Og spørgsmålet om fisken ikke går helt herinde i det sådan lårdybe vand. Det kan man da godt forestille sig. Der er nogen grund til at svømme ind derud. Det er nok lidt lunere. Og der er nok mere sådan fødeemner og sådan noget herinde. Flot er her. Men indtil videre ingen fisk. Og nu er jeg gået over på bombarder flue. Og en lille rejeflue på. Jeg håber om, at det måske kan give noget herude, hvis der overhovedet er nogle fisk. Men det er jo ikke sikkert, der er der. Men prøver vi da. Der ligger en stor sten og noget af et rev derude, som ser rigtig spændende ud. Måske ikke lige i dag, hvor det er så lavvand, men jeg kunne forestille mig, at der ikke der går i fisk. Jeg også alligevel tror, man kan komme godt stykke derud af, men jeg tør ikke, jeg kender ikke vandet. Så lige nu der bliver jeg her. Jeg står et stykke fra kysten. Så hellere safe than sorry. Det er så dumt at blive havnet et eller andet sted, hvor du ikke ved, hvordan du skal komme tilbage. Men spændende ser det ud. Så har vi mødt dernede. Der er tanglopper. Det er sgu længe siden jeg har set dem. Så det er da en fornøjelse. En pænt stor en der. Der var også en lille en ved siden af lige før. Så det var sgu da skønt at se det krable i vandet, som kan føde vores havre. Men der er ikke meget, når man går her. Ikke fordi det vælter med dem. Ej, det er også ret tomt at være ude. Når man sådan går og kigger og tænker, hold nu op, hvad skal de leve af? De kære havre, men der finder nogle tobiser, nogle sild og noget andet. Men her om vinteren plejer de jo at spise alle de her småkryb, der skulle være herinde. Nå, suk. Så var der sgu lige bid her. Det er ikke nogen stor fisk, men den er der. Jeg har også et ferskvandsudløb her. Og jeg fisker med bombarder og reje. Så det var da dejligt. Ja, der var lidt fisk. En lille isenbrok. Den er der. En lille hund var jeg glad for. Så ind med vanterne. Og så hjælper vi den lige ud her. Fin fisk. Fin fisk. Det er meget flottet fisk. Fin fisk. Gør lige sådan her. Kom her. Min ven. Så skal vi lige have den her flue ud. Så lige i krogen. Fluen. Så kigger vi lige til pikke ud. Ja, det er den også. Flot, flot, flot fisk. Afsted med ham. Rigtig flot grønlænder. Og en lille rejeflue, som selvfølgelig er blevet tykt lidt, nasket lidt her. Men vi prøver igen. Se om der skulle være en storebror. Flot svag derude i solgangen. Koldt og blæsende er du blevet. Og der svaner og fisk.
går længere ind. Så går vi så herinde på det lave, og ser om der skulle være nogen herinde. Der er ferskvandsudløb fra en grøft lige bagved mig, så det er jo et udmærket vintersted. Der er et par sten og driller lige foran, der ligner noget. Man skulle tro var fisk, men det er det ikke. De bevæger sig i hvert fald ikke. Så. Men fantastisk flot aften. Det er lidt rockholdt igen. Det gør ikke noget. Jeg håber på, at fiskene kommer ind i noget, der er lidt mere bak. Så må det jo være her.